Og nu vil alverdens lande blive præsenteret af Jaco Warner. Der er USA, Canada, Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, den dominikanske og Cuba, Karibien, Grønland, El Salvador nu, Puerto Rico, Colombia, Venezuela, Honduras, Guyana og så Guatemala, Bolivia, så Argentina og Ecuador, Chile, Brasilien, Costa Rica, Belize, Nicaragua, Bermuda, Bahamas, Tobago, San Juan, Paraguay, Uruguay, Suriname, Fransk Guyana, Barbados og Guam. Norge og Sverige og Island og Finland og Tyskland og mere jeg kan. Schweiz, Østrig og Slovakiet, Italien, Tyrkiet og så Grækenland. Polen, Rumænien, Skotland, Albanien, Irland og Rusland, Oman. Bulgarien, Saudi-Arabien, Ungarn, Kypern, Irak og Iran. Syrien, Libanon, Israel og Jordan og Jemen, Kuwait og Bahrain, kære ven. Holland, Luxembourg, Belgien og Portugal, Frankrig og England og Danmark og Spanien. Indien, Pakistan, Burma, Afghanistan, Thailand, Nepal og Bhutan, Kambodja, Malaysia og Bangladesh, Asien og Kina, Korea, Japan, Mongoliet og Laos, Tibet, Indonesien, Filippinerne og Taiwan, Sri Lanka, Nigeria, Sumatra, New Zealand og Borneo, her er Vietnam, Tunisien, Marokko, Uganda, Angola, Zimbabwe, Djibouti, Botswana, Mozambique, Zambia, Swaziland, Gambia, Guinea, Algeriet og Ghana. Burundi, Lesotho og Malawi, Togo, den spanske Sahara er væk. Niger, Nigeria, Chad og Liberia, Egypten, Benin og Gabon, Tanzania, Somalia, Kenya og Mali, Sierra Leone, Algeria, Dahomey, Namibia, Senegal, Libyen, Cameroon, Kongo, Zaire, Etiopien, Guinea, Bissau, Madagaskar, Rwanda, Mallorca, Cayman, Hongkong, Abu Dhabi, Qatar har vi her. Kreta, Beatrice, Valle, Monaco, Liechtenstein, Malta, Palæstina, Fiji, Australien og der er Sudan.